Hej selv sammen. Det her det er en kanalfeed til min kanal. Jeg vil spille ret tit sammen med en, der hedder Lukas. Der står et link til hans kanal ude i beskrivelsen. Der kan I bare gå ned og finde den, og så gå op i søgefeltet og skrive den. Så vil I finde ham kort. Og ja, det er vores kanalfeed. Vi spiller en hel masse spil. Jeg vil også spille med ham et par gange. Og I kan bare skrive ned i, I kan skrive ned i den der kommentarfelt der, hvad jeg skal spille, og sådan noget, om jeg skal have mods til Minecraft, eller sådan noget. Jeg tænker at spille rigtig meget Minecraft Ticket, på den sags skyld. Fordi det er jeg rigtig god til. Men ja, det er det, jeg har tænkt mig at spille. Og jeg kan også spille Call of Duty og sådan noget. Og I kan bare spørge mig, hvad jeg skal lave, så ser om jeg kan lave det. Og jeg vil svare på mange af jeres kommentarer. Men ikke sådan nogen, du er grim eller sådan noget. Det gider jeg ikke. Dem sletter jeg sådan noget. Så vi ses. Det her var en kanalfeed. Hej.